Hej, i den her online guide video skal vi se på, hvordan synkronisering virker med arkivfunktionen. Så i online har vi synkroniseringsfunktionen, backup og arkiv. Synkroniseringsfunktionen er en cloud mappe, der hele tiden er i sync, der hele tiden synkroniserer det indhold, der ligger i mappen, som vi kan se her lokalt på den her computer, og det vil også blive opdateret til at ligge inde i skyen herinde fra vores webside, som man ser her. Og hvis man har andre computere, så ligger det også automatisk på dem. Det kan være på Windows, hvor man også vil have en mappe, der kommer frem, når man har installeret online-programmet, som ligger her og hele tiden bliver opdateret og synkroniseret på tværs af de forskellige computere, man har, og vores cloud og hjemmesiden herinde. En af de ting, som mange af jer spørger til, er, hvordan man frigør plads på sin computer. Når man har samlet de ting, man vil have, at online skal opbevare og have en sikkerhedskopi af, så kan man frigøre pladsen ved at flytte en mappe til arkiv. Arkiv er nemlig mapper og filer, der kun ligger i skyen, som ikke ligger lokalt nede på computeren. Det gør du ved at gå ind på cloud.online.dk og vælge synkroniseringen her til en start. I det her eksempel, der tager vi udgangspunkt i, at det er dokumentermappen her, som vi vil frigøre, sådan den ikke ligger og tager plads på computeren, men kun ligger i skyen. Så det gør vi ved at markere mappen her og sige flyt. Og så skal vi vælge, hvor det er, vi gerne vil flytte mappen til. Vi kan vælge andre mapper i synkroniseringen, det skal vi ikke. Vi skal simpelthen bare klikke og markere arkiv og sige flyt til mappe. Og så får vi en bekræftelse hernede, filer flyttet. Nu så vi også med det samme, at mappen faktisk blev frigjort og fjernet herover i online sync. Det betyder, at nu ligger filen, eller nu ligger mappen, dokumentermappen ligger ikke længere her. Den ligger nu i arkiv. Og det betyder, at filerne stadigvæk er sikret, altid ligger tilgængelige herinde fra arkiv. På den måde kan du tænke arkiv lidt ligesom et USB-stik eller en ekstern harddisk. Den nemmeste måde at få filer over i arkiv på, især hvis det er mange filer, du har med at gøre, så er det først at installere online og placere alle dine vigtige personlige filer og dokumenter i online sync-mappen her. Og når online melder grøn prik og er Azure heroppe, så betyder det, at alt nu ligger sikkert. Alle filer er blevet synkroniseret. Derfra er det at vælge, hvilke filer og mapper, der skal ligge i arkiv. Og vi kan altid gøre det omvendt. Hvis nu vi vil have dokumentermappen her tilbage ned og ligge lokalt på computeren og tage plads, så kan vi igen klikke her på flyt-knappen, vælge synkroniseret, så den bare er markeret der, så kan vi også se fra og til mappen sync her, sige flyt til mappe. Og så ser vi faktisk næsten med det samme, at dokumentermappen er dukket frem igen med de to dokumenter, der ligger i mappen. Og det kan vi tjekke igen ved lige at gå ind på mappen og se, det er det samme indhold. Jeg håber, det giver lidt klarhed over, hvordan du kan bruge online sync-mappen til at synkronisere filer og mapper på tværs af dine computere. Eller hvis du også bare har en computer og skyen, og så på den måde selektivt efterfølgende, som du har behov for det, kan vælge, hvilke mapper der skal ligge kun i skyen, og hvilke der skal ligge også lokalt på din computer og tage plads.